der er fakta. Ah! Lad os prøve. Du ved det. Nu er den. Du ved det. Ud på floren og dækker. Det er gutterne. Sport i klubberne. Amor. Det er gutterne. Sport ud i klubberne. Amor og skuldrene. Det er gutterne. Mig og mine gutter er en rund kreds. Weekend startede i onsdags. Natten er en mosh pit montage. Gutterne har samlet ingen tom plads. Mig og mine gutter laver bred mod. Dukker op i flok, det er natur. Arme over skulder, spids albuer. Du stiger sur, det er glasur. Rammer danse gulvet ved at løbe ind og mosh. De kan ikke se, om vi danser eller prøver at slås. Det er gutterne. Marked.